Hej Alice. Hvor bliver du af? Fordi jeg bliver generet. Okay, hvis det krønner i baggrunden, så er det sådan et lille wuffle. Hej alle sammen, og velkommen til den her video, hvor jeg har fået Maria Khalifa med. Yeah! Yeah! Vi skal lave 10.000 kalorier challenge. Vi starter lidt ud. Det er ikke decideret morgenmad. Vi har bare sørget for, at vi bare skulle have vores kalorier, og så tage noget, vi kunne lide. Yeah. Så vi starter med Disensersens. Og der er jo nogle regler. Noget med, at man må ikke indtage kalorier. Det må ikke gælde via drikkevarer og via dressinger. Ja. Så det undgår vi. Ja, det undgår vi. Vi drikker Pepsi Max med vand i dag. Nu lå det 21. Du har virkelig pæne øjne. Har. Ja. Nu har du været. Åh. Tak. Girl crush. Og vi skal måske lige huske at sige, at det er jo 10.000 kalorier hver. Hvad så hvis jeg ikke spiser mine 10.000, du kan spise 12? Så skal du dø. Vi tager en Reese's. Jeg har aldrig smagt dem her. De er sygt gode. Hershey's Cookies and Cream. Jeg hader at filme sådan her. Okay, klokken den er 08:46. Det er faktisk ikke så lang tid efter, vi er gået i gang med nogle... hvor han er posen? 2 bites. Vi er gået i gang med... Nutella. Det er jeg jo glad for. Ja. Men jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal... Jeg synes, det lyder lidt ulækkert, at man skal spise det rent, men ja. Ja, det synes jeg også. Du er noget vildt. Jeg er færdig. Ej, what the fuck? Jeg er bare sådan, der er virkelig langt fra. Status er, at Maria hun kan altså ikke spise sin Nutella. Så vi gør sådan, at Maria hun må gøre det færdigt i løbet af dagen, så må hun tage lidt en gang imellem. Har du vist hjort? Kig. Det er fandme skørt, men fucking er sød sådan en, hvad jeg har. Det er den nu da. I stedet for Lilo. En koala. Ja, det er sgu ikke en koala, det er sgu da en leguan. Nå, ja. Hvad hedder det? Status er, at klokken er... Jeg har det lidt... Jeg begynder at få det lidt ad over det der Nutella, der jeg lige spiste. Ja, Maria hun har det virkelig ad. Skal vi op for en cheeseburger? Oh. En chili cheese topsis! Hej! Oh. Hej Louise, jeg vil bare gerne sige, at du har en stor røv, en lille tallet stor pære, og du tjener den bedste. No! Fik du det? Ja. Jeg ved ikke, om jeg kunne høre det. Jeg har ikke været sødt. Okay, jeg kan mærke Nutellaen. Maria har ikke spist sin Nutella endnu. Vi skal på McDonald's. Before we get klokken er 11:06. Det er rigtig godt, at vi sidder og spiser os fede, og så får vi en val. Ej. Happy meal med nuggets. Vi har lige bestilt runde 2. Jeg vil have McDonald's. Nej, jeg vil have McDonald's. Lad os kysse. Okay. What the fuck? Har du haft højlvæng? Ja. Ej, det har du også. Mm. Twins. Havet er skønt. Havet er skønt. Havet er skønt. Hvad mere vil du da have? 20 nuggets, en McChick, mix team box og en filet fish. Fiskeburger. Havet er skønt. Kyllingeburger. Landet er skønt. Jeg er færdig med min burger. Maria har taget en bid.
har. Fuck, jeg får det stramt nu. Jeg ryster helt, fordi jeg er sådan der. Prøv se her. Er det ikke sygt? Jo, det er det faktisk. Sugar donuts. Vi skal lige holde pause for salten. Godt, så vi har lige en lille brok. Maria, hun har det ikke særlig godt, som virkelig ikke særlig godt. Og hun har også spist en bid af sin burger og nogle nuggets. Det er ikke møg, jeg har spist. Det er ikke møg. Jeg er ved at dø. Altså, jeg er så tæt på at dø. Altså, jeg kan slet ikke mere. Louis, hun æder bare og æder. Okay, så jeg har lige spist en burger og en T-box og en donut. Og så den happy, og en Happy Meal, vi fik før. Og Maria, hun mangler stadigvæk. Det der er hendes donut. Hun mangler næsten alle hendes nuggets, og hun har taget en bid af sin burger. Selvom jeg virkelig gerne vil tro på hende, så tror jeg ikke, hun kan klare den her. Jo! Jeg håber, du kan. Jeg håber virkelig, du kan. Men du har ikke engang spist dit, men du har ikke engang spist dit Nutella heller. Du er virkelig bagud. Ja, ej, det er faktisk. Ej, det er stramt det her. Seriøst, det regner man slet ikke med. Man tænker bare fucking dream day. Og det er ikke nogen dream day. Altså, det er bare fordi, man må gå løs, du ved. Ja, men de første 1000 kalorier er fede. Fordi så er det bare... Men det er ikke sjovt, ja. Klokken er 11:45 næsten. Og status er, at jeg herinde på McDonald's alene har indtaget 1735 kalorier. Jeg har altså spist alt mit indtil videre. Og det har Maria som sagt ikke. Så jeg tænker, at jeg tager lige en sundaes med ekstra karamel og lige får nogle flere kalorier ned. Louise er oppe og bestille en is, og jeg forstår ikke, hun kan. Men jeg synes, det er fucking sejt, og jeg tager hatten af for hende. Jeg synes virkelig, du er god, skat. Og jeg prøver virkelig. Det er svært. Sundaes. Fuck, du er syg, mand. Det er fucking klam. Du er så syg, du er. Brødren. Ja. Nu ser jeg, hvor glad du er. Der var ikke mere batteri på kameraet inde på Mac, så jeg har taget isen med hjem, så jeg ligesom kunne filme det. Fordi det skal dokumenteres. Færdig. 16:26, og vi har lige hvilet et par timer. Jeg har det fucking elendigt. Hvordan har du det? Fucking dårligt. Maria har det også fucking dårligt. Og nu går vi i gang med en pose hver det her. Det er ikke nogen fed challenge. Ej, fuck, jeg ligner pis. Maria, hun er gået ned med hendes hund. Lille Sigurd. Og jeg mangler ikke særlig mange af det. Det var stumt, jeg har gemt alle de dårlige til sidst. Jeg hader gode vinkler mere. Der er mere marabu. Vi varierer det lidt. Varieret kost. Fuck mit liv, mand. Det her det er ulækkert. Vi er gået i gang med vores roulade. Kæft, det smager godt. Fuck, jeg har det skidt. Har du? Det er helt vanvittigt. Jeg tror ikke, jeg kan spise den roulade her. Det er fandme for ulækkert. Vi sætter lige kalorier her, hvor mange jeg har taget her. Og Maria, hun har taget cirka. Ej, det var da også mange, jeg har taget. Kan du ikke se det? Og så mange. Nej, det er sgu dig. Du må sgu da se det. Det er jo ikke mange på at se i forhold til, hvad jeg har taget. Må se. Okay, må se. 17:40. Og jeg har fået det bedre. Fordi vi har fået søvn, og vi har fået en masse Pepsi Max. Og jeg spiser sådan, når jeg er sulten. Og Louise, derimod. Hun har det ikke så godt. Er du ude og kaste op, skat? Jeg overvejer det virkelig. Skal jeg holde dit hår? Har du ude at snikke? Ej, skat, jeg har det virkelig. Jamen, så bliver du nødt til at kaste op. Du bliver nødt til det. Fuck, hvor er det sygt. Hvordan kan man få det så dårligt af mad? Det er seriøst mere end tømmer, men det her. Ej, hvor er det sygt. Det her. Jeg har bare indtaget 60 kilo sukker. Nå, jeg er kommet hjem til Odense igen, og det er nogle dage siden, at vi filmede hvad hedder det, den her challenge her, og vi fik ikke lige lavet nogen afslutning, fordi jeg fik det seriøst dårligt. Jeg brækkede mig dog ikke, men jeg havde det dårligt resten af aftenen og resten af natten. Det var forfærdeligt. Og jeg er virkelig, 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 virkelig skuffet over mig selv, fordi at det var endelig lyst,
da jeg begyndte at blive dårlig. Så jeg havde hele aftenen til at indtage de sidste, hvad er det, 2500 kalorier. Men jeg tænker, at jeg bliver nødt til at tage revanche, og så må jeg gøre det igen. Eller prøve at gøre det igen. Og Maria, hun, som I nok kunne se, hun klarede den sådan en gang en fjerdedel. Men det var mega sjovt at lave den her video med hende, og jeg synes, I skal hoppe ind på hendes kanal. Jeg skal nok lige link til hendes kanal nede i bio. Nej, hvad fanden hedder det? Det er sgu ikke bio, det er sgu da Instagram. Jeg linker hendes YouTube nede i beskrivelsen, og hendes Instagram og så videre, alle de der ting der. Ja, så ja, tak fordi I så med.